Måske ind i de her styr på Manage Occupied Territories. British Raj. Jeg synes, man skal være harsh på dem. Fuck det, de kan bare få lov at gøre oprør. Ej, det kan de sgu ikke. Fuck ja. Yeah. Harsh. De bliver ved med hele tiden at prøve at invadere os. Ja, selvfølgelig gør det det. Jeg har seriøst nogle mænd herovre, der er gået fuldstændig i stykker. De bliver ved med at gå i gå sådan et stykke og så sejle rundt i ring. Jeg har taget den nu. Åh, du er landet over. Fedt. Jeg har ikke noget, jeg kan støtte dig med lige nu. Tror du, der er noget over? Næ, måske ikke. Hvor meget har du derovre? 6 divisioner? Jeg er bare spredt ud. Ej, jeg bliver også nødt til at få mig nogle... Få mig nogle marines. Hvor er det flyttet deres hovedstad hen nu? Hvor deres hovedstad er? Den er nede i... Batavia hedder den. Nej, det er ikke, det er ikke den. Det er British Malaya. Nå, jamen, det er jo Malaya. En del af... Hvad hedder det? UK, tænker jeg. Så... London. De kan jo ikke to hovedstader. Det er jo en faction for dem selv. Er det? Ja, det er det. Det er ligesom Princess Rye. Nej, det er det. Så ved jeg sgu ikke rigtigt. Kan man ikke google det? Hvor kan man se, hvor de er henne? De har kun det der grønne, ja. Det er det nok. Så er nok det. Så er det mærkeligt, at de ikke kapitulerer. Det kan være, det ikke tør at kapitulere, de simpelthen lurer så bange for den invasion, de lavede. Sikkert. Det lyder meget lyst, godt ikke? Jo. Jo! Jeg vil gerne med at slå dem ud hernede i Indien igen. Mine gutter bare kunne lade være med at gå i hak hernede. Men husk, jeg kan ikke hjælpe med kystforsvar af de der øer der. Det er rigeligt, at jeg skal kystforsvare hele Kina over. Er vi i krig med Dutch Indies? Det er jeg ret sikker på. Ja, de er i krig med dig i hvert fald, og mig. Ja, så du kan bare presse ind i dem. Tag alt det lækre rubber der. Mm.
cover the above area with radar. Okay, oh! Flere military factories. Vigtigt. Breakflows, det lyder godt. Jeg kan ikke lave animation hernede, fordi jeg mangler skibe, selvfølgelig. Kunne de ikke lade være med at sejle igennem det hele tiden? Er ham der oppe? Tak. Jeg har så bare haft sådan nogle, der bare sejlede for mig tilbage hernede, lige ikke vidste. Jeg kunne save at joinede. Portager 7. Jeg kan umuligt få en flåde, der kan gøre noget. Så det må være dig, der tager dig overtager alle øerne derude. Åbenbart. Så må jeg sikre land. Så er det godt at høre, at jeg skal have sat en god produktion i gang af... skibe. Eller marines. Cover the area with radar. Jeg har ikke engang unlocket radar. Det burde jeg unlocke og bygge nogle radarstationer. Det gør jeg ved næste mulige stop. Skulle man bare lige for sjov gøre sådan her? Hvad er det tænkt at gøre? Hvis vi ikke krig mod USA, det måske lige... men nu sender jeg kraftedme og marines derude. Jeg kan vel på et tidspunkt... så kan jeg vel sende expedition, eller jeg kan sende units til dig. På et tidspunkt. Jeg kan ikke gøre det omvendt. Yeah, jeg begynder ikke om at lade være med at mangle så mange ting. Skal supporte kort med os.
USA justifier mod os nu. Nej, det er Sovjet, der gør det. Okay. Men er de ikke lidt dumme, eller hvad? De må have hele deres front ned i... Vær opmærksom på, hvis du klikker F9, så kan du se commentaren. De har nogle factions nede mod os. Ja, ja. Afghanistan, de holder dem lige hen, men vi bliver nødt til at få nogle mænd op. Det er sgu nok dig, de er justifier imod, men så vil du skal have noget op på grænsen til dem. Det er sgu da ikke så rart. Det er der, vi begynder at sprøjte nogle af vores unit ud her, selvom de ikke er klar. Noget lort. Er du i gang med at sende noget op mod Sovjet? De er jo ikke justified nu. Nej, men når de har justified, så kan de jo lave krig, så. Ja, ja. Men har de fået en hjerteblødning, siden de vil gøre det? Det er jo krig med tyskerne, men så... De har jo de der puppets hernede, Sang King og Mongolia. Mongoliet, ikke? Så dem bliver vi nødt til. Dem snupper vi først. Og så rykker vi bare ind. Problemet er bare, nu har jeg ikke nogen response force mere. Men nu må jeg bare se ud, som om min units holder igen her. Mod naval invasions. Passive upgrade der. Okay, prøv at høre den her. United States is supporting Soviet Union with land lease. Fucking cunts. Men de har bare ikke råd til en tofrontskrig. Det er det, der er så mærkeligt. Men det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om tyskerne vinder eller taber. Det ser ud til, at tyskerne vinder og taber. Sådan, det står meget stille derovre. Naval invasion. Hvorhen? Nede ved de der små ved der. Pas på, de ikke tager din eneste havn. Åh, du har sin havn derovre, så det er ikke helt problems. Der er hele tiden naval invasion.
Cool. Men Italien har næsten taget hele hele Afrika. Køber aluminium for Sovjet, så køber jeg det for German Reich i stedet for. Sådan der. For cunts. Jeg har fået mænd på alle mine grænser. Okay, de har mange mænd, hva'? Mm. Hold nu op med de der pokkers naval invasions. Det var over det hele, mand. Mongoliet er der, ja, de er kommet til en. Det er det ene skyld, de vil hjemme mod os. Hvorfor? Fordi du tog nogen, der var kommunister. Det gjorde jeg ikke. Nej, det gjorde jeg. Det er rigtigt. Nu prøver jeg bare at få dem til. Hvordan ser det ud derovre? Hvis det lyder Justifier mod os, så kan vi lige så godt tage Sand King herover. Det er jo faktisk en af mine stater. Så går jeg bare i offensiven på dem. Ja. Håber jeg bare, at mine mænd hernede kan holde. Sidder Katty, det er smukt. Men jeg forstår ikke, hvorfor Sovjet har så mange mænd derude ved vores grænse. Det kan være, at nu presser, ser det, ud, det ser ud som om, at nu presser Amerika, eller tyskerne hedder det. Så De har den der, det er fordi de har national fokus steder over ved Japan. Ja. Du, Mengukuho, imellem dig og mig, ikke? Det er din puppet, der bliver du også nødt til at have nogle mænd. Jeg har ikke mere at putte, desværre. Endnu. Hvorhen sagde du, vi skulle? Mengukuho, eller hvad? Ja, Mengukuho. Som er din puppet. Jeg kan sætte nogle panserdivisioner derop. Det kan jeg ikke engang. Og jeg har bare sat Jeg kan ikke engang gå igennem. Skal du nok spørge om lov? Det må jeg ikke for dem. Nå, så... Gør sådan der. Okay, er du klar? Til hvad? Jeg kan angribe sin ganking nu. Så vi kan angribe dem, mens USSR ikke er klar. Hernede, i hvert fald. Er du klar på det? Det kan vi godt. Ja. Jeg tror ikke, USSR gør noget ved det. Det er i common turn, så det gør de nok. Ikke lige nu. De har ikke gjort noget endnu. Det er nok fordi, har du joinet krigen? Nej. Jeg er krig med Sovjet.
skal holde øje med. Men det kan være, det stoppede sovjetsen, så de ikke justifier mod dig lige nu. Fuck, vi producerer meget rubber. Fucking fedt. Det ser ikke ud til deres unit, der satte godt der er udstyret heroppe. Nej. Jeg ved mig ikke så meget om en tofrontskrig, men som sagt, så har de jo også en tofrontskrig, så... Bare fucking lort over mod dem vi. Ja. Ser ud med produktionen. Det er ikke skød, men bedre. Flere militærfabrikker. Men jeg undrer i hvert fald den russiske flåde. Fedt. Den er heller ikke særlig god. Men stadig fedt. Alt der er skade på dem, det er godt. Fall of Gripalta igen. Nu har German Reich taget den. Mærkeligt, ja. Det er simpelthen for dumt over Rusland, det der. Hvordan står du til med manpower egentlig? 1,5. Okay. Jeg har også bare limit. Prøv at se op nord for Japan. Der er en naval, der kan, jeg ved ikke om du kan se. Op nord for Japan, ja. Jeg kan ikke se nogen nævler. Ja, lige hvad den... Nej, okay. Det ser jeg. Vi bliver nødt til at holde øje med de her naval invasions, der uafbrudt foregår. Men heldigvis har jeg biffet mit kystforsvar ret meget op, så... Ja. Mange af de vigtige havne har helt op mod 3. 3 mand i dem. Men ja, jeg tror jeg har mere manpower end USSR, så det går nok. Så længe vi kan få produceret våben til mine mænd, så jeg tør slet ikke at se hvad der sker, hvis jeg går i limited conscription. Seriøst, eller extend. Bare limited, så vil jeg få 1% mere end det jeg har nu. Så vil jeg nok have 100 millioner eller sådan noget. Hvad mangler jeg? Stål, tror jeg. Ja, stål.
er totalt oprør i... I den der, hvad den hedder, Indien. Jeg er lidt ligeglad, det må de, det må jeg, så må jeg lade være med at bruge de... Hvad kalder man det? Dem, de fabrikker, der er der lige nu. For jeg kan simpelthen ikke sætte tropper til at beskytte det område. Nej. Og jeg bygger bare alle mine fabrikker i... i den der... Hvad kalder man det? I Kina, så der ikke er noget. Prøv at lægge mærke til, hvad jeg laver oppe i toppen af... Ja, det er oppe i toppen af Japan. Hvad laver du? Prøv at kigge. Jeg har en enkelt enhed, der lige går rundt om dem. Nå ja, fedt. Det vil jeg om, jeg tror, jeg vil... Kom ikke igennem, vel? Nej, nej. Godt. Jeg vil forme de her to ind i en. Pause. Lige her. Plus den der. Så laver vi det sgu til en front. Okay, jeg behøver måske ikke at have mænd der, hvor du har front. Har jeg lagt min? Så er jeg klar igen. Jeg har fået min første panserdivision, og de møver sig bare igennem bag deres linje allerede. Det er totalt lækkert. Fedt. Ja. Sådan set. Jeg er lige ved at få spat af, at de hele tiden prøver at naval invade mig. Så mange beskeder, mand. Beskeder om hvad? Hvad for nogle beskeder? SMS'er. Og hele tiden hører bare sådan noget. Ja, det var der. Har de her unit egentlig, hvad de skal have? Ja, nogenlunde. Fyld op af. Bare en cirkle dem så meget som muligt her. Ja, det... Jeg kan se, at fjenden har low supply. Sovjetterne har low supply. Siger du ikke? Det kunne være, at jeg lige skulle lave et lille trick her. Men prøv at se, hvis jeg kan komme hele vejen op, og så komme tæt på der. Ja, lige til, så du ved det, så er der en naval invasion nede på, der ved Dusty's Endies, med amerikanske tropper. Jamen, det kan jo gøre noget ved, når jeg ikke er mod dem, jo. Jamen, de er frivillige hos nogle andre, tror jeg.
Men det kunne være, at du skulle få mig op på linjen dernede. Non-aggressive pact for Turkish, jo. Det ser ud som om tyskerne ryger. Det ved jeg sgu ikke, det ser lidt ud som om det. Det er gået lidt i stå. Ja. Altså, de er jo i princippet kun ved Polen nu. Jeg har fanget 3 divisioner herovre. Det er jo alt sammen godt. Jeg mangler meget infantry equipment. Jeg har lidt en tanke om man kunne bruge Tibet til noget. Hvad har de? Det ved jeg ikke, nogle mænd der eventuelt kunne blive slået ihjel på vores på vores frontlinjer. Det er fandme ondt, Doc. Ja. Fuck min panser. Altså man kan godt. Man kan godt mærke, at jeg har lavet en, en frontlinje nede ved min grænse, fordi jeg prøver at se, hvordan jeg bare vender terrænet op. Ja. Er det bare infanteri, den der bare vender infanteri? Det er bare en enkelt division. Det er godt. En ting, vi skal være opmærksom på her, det er, at de kun har til cirka en, hvad hedder det, til en linje, så vi kan godt presse igennem med, hvad hedder det, med hurtige units, og så køre om bag dem. Det kan man til tit ikke ned når den store her, fordi der har de så mange divisioner, der rykker rundt om bagved, og det er umuligt at komme igennem. Men det kan vi godt have sagt. Jeg venter bare på, at vi kan presse igennem. Nu kan bare se ud, når de kan være lavet. Fjenderne har ret mange fly i det centrale steppe.